En af de ting, der er blevet startet op i samarbejde med Global Gymnasier, det er noget, der hedder Tour de Future. Tour de Future, det er landets største cykelkampagne, som cykler. De cyklede sidste år, og de cykler i år, og det kommer højst sandsynligt til at blive en tilbagevendende begivenhed. Så bliver det med et nyt formål hvert år, men selve rammerne for det bliver de samme. Og der har Global Gymnasier været en vigtig samarbejdspartner for Mellemfolk i Samvirke i kraft af, at gennem Global Gymnasier kan Mellemfolk i Samvirke bedre nå ud til de unge i byerne. Og når vi har 12 gymnasier rundt om i landet, som er med i Global Gymnasier, så gør det, at Mellemfolk i Samvirke, når de laver en ung-til-ung-kampagne som Tour de Future, så kan de bedre nå ud til de unge, fordi at vi unge i byerne er med til at skabe det. Og det er noget, det Global Gymnasier lægger rigtig meget vægt på. Det er også, at det bliver meget ung til ung, og det bliver med globalt samspil. Og det er en af de ting, som kampagnen Tour de Future netop kan.